Som bekendt har de københavnske revyer jo i år haft hver sit jubilæum. Og vi vil jo forfærdeligt nødigt stå tilbage i den henseende. Ved et fantastisk tilfælde har Madame Nielsen jubilæum just i aften. Hun startede som 10-årig i filmen Andre folks børn, hed den. Og hun kan således i aften proklamere sit 25 års jubilæum inden for dansk show. Mine damer, skal vi give Madame Nielsen en hånd over dørtrinet? Kender mig, så har jeg været en tur i Frankrig, hvor jeg har skrevet en ualmindelig, henrivende, bedårende, yndig lille vise. Der var jo alligevel ikke nogen, der havde brug for mig i sommerens revyer, vel? Nu er der bare det med franskmændene, at jeg er jo håbløst bagud i bogstaver. Her tænker jeg naturligvis på æ, ø og å. Jeg tænker, det kan de slet ikke dernede. Så derfor må jeg bede dem om at bære en smule over med mig, i det jeg har skrevet denne bedårende henrivende lille vise på hotellets franske skrivemaskine. I øvrigt må jeg også tilføje, at den lille melodi, som fører til visen, den har jeg så sandelig også selv skrevet. Den slags kan jeg også. Men som sagt, vær nu lidt rar og bære over med mig, når det nu drejer sig om bogstaverne. Ikke sandt, maestro? I host sidste år. Du var rig, og jeg kom fra de usløste kar. I mit hjerte, du tændte et bal. Men dit blik, det var blat som af stal. Skal, sagde du, og rabede i smug. Og jeg kunne se, at nu skulle du ud. Her står